Hej kære kollega, jeg vil i denne film fortælle dig, hvordan du bruger ClearSea til projekt Virtuel Bostøtte. Dette er login-skærmen til ClearSea-klienten. Du har fået udleveret en PDF-fil af Tine med dine login-oplysninger. Under username skriver du bostøtten, udnø, underscore, teamnavn, og password, det er kodeordet. Hvis du klikker i Sign In Automatically, så starter klienten automatisk hver gang, uden du behøver at skrive login og kodeord. Under server skriver du clearsea.dk og Sign In. Nu kommer den med en førstegangsopsætning. Du skal ind under Audio, og under mikrofon skal der stå Headset Logitech B530 USB headset, og under speakers skal der stå øresnegl på headset Logitech B530 USB headset, og ligeledes under ringing. OK. Det der er hovedmenuen. Her kan jeg se de borgere, der er online på ClearSea, og min borger hedder Bostøtteborger 1, og jeg kan se ved at der er en grøn prik her, at han er online og klar til at blive ringet op. Hvis din borger ikke står på listen, jamen så er det fordi, at borgeren ikke har tændt sin computer og ikke er klar. Jeg vil nu prøve at ringe min borger op. Det gør jeg ved at vælge Bostøtteborger 1 og trykke Call. Og jeg kan se, at den ringer op herovre. Og så må vi jo se, om der er nogen, der svarer. Jo, så med jo. Michael han var hjemme. Jeg minimerer lige hovedmenuen her. Nu har jeg et billede af Michael til venstre og mig selv ned til højre. Flytter jeg musen herud, så har jeg nogle menuer. Mikrofonen, hvis jeg klikker på den, så dæmper den lyden, så kan Michael ikke høre, hvad jeg siger. Klikker jeg på højtaleren, jamen så kan jeg ikke høre, hvad Michael han siger. Klikker jeg på den der, så kan Michael ikke se mig. Og klikker jeg hernede, så kan jeg vælge nogle forskellige måder at få vis videobilledet på. Klassiker, som vi ser nu, side by side, jamen så har vi lige store billeder af os til venstre og højre. Og klikker jeg remote only, så kan jeg kun se Michael. Når jeg så er færdig med at snakke med Michael, så lægger jeg på ved at klikke hernede på telefonrøret. Tak for i dag, Michael. Ja, det var sådan et kort lille kursus i, hvordan man bruger ClearSea-klienten til virtuel bostøtte. Er der noget, der driller, eller er der flere spørgsmål, jamen så er du velkommen til at ringe til mig, og jeg kommer også gerne ud og hjælper, og kommer også gerne ud til borgere og hjælper med noget teknisk, hvis der er noget, der driller. Så hiv endelig fat i mig, hvis der er noget, ellers så rigtig god fornøjelse. Og i den næste video, der kommer, der viser jeg lidt mere avancerede funktioner, som hvordan deler man skærmbillede, sådan at man kan gå ind på borger.dk og søge boligstøtte sammen, eller gå ind og tjekke sin e-boks på nettet. God fornøjelse.